jeg har gået og gjort sådan her i rigtig lang tid, og seerne kan nok også se det. Bego, han har det som mig rigtig lang tid. Han har sagt, bror, gå nu over, få fikset din nakke. Men ja, hvis du har nogle udstrækningsøver eller knækøver... Vi skal ikke strække ud. Vi skal ikke strække ud? Nej, bro. Udstrækning, det er blevet patchet. Er det blevet patchet? Ja, bro. Det kører ikke længere. Vi skal lige kigge på nakken. Hvor længe har du stået på, bro? Det har stået på i 3-4 måneder nu. Og hvad er der kommet af? Jeg ved faktisk ikke, hvad der kommer af. Folk siger, det er stress. Starter, jeg tror, jeg stod op en dag, og så gjorde det lidt ondt. Yes. Og så er det bare blevet værre. Okay, jeg kan også allerede sige nu, altså, hvis chaufføren har den der fuld gremlin posture. Shit. Yes. Okay, bro, stå der. Jeg vil gerne have, at du kigger ned. Kig op. Mærker du noget? Stramhed? Et eller andet? Ned igen. Og så kigger du bare lige her. Ærdig. Så kigger du til højre. Og venstre. Ja, du er mere begrænset her. Har du udstråling ned til armen? Gør det ondt ned i hænderne eller noget som helst, bro? Nej. Så bare lige her, chiller lidt. Hvis du kan slappe af, så kan jeg gøre det her. Hvis ikke, slap af nu. Ikke rigtigt. Nej, kan du se? Der er modstand imod. Gør jeg? Ja, bro. Bro, jeg svører, Bro, jeg svører, du er helt stram. Lad os gøre noget andet. Lad mig lige hente en måtte, og så viser dig lige noget. Det er Ashraf. Ashraf, han er fysioterapeut, personlig træner. Han har også lige startet sit eget podcast. Han laver Instagram, han laver det hele. Altså, han er ude. Hvis du kan se ham, så er der noget galt med dig. Til folket, der kigger med her nu, det vi skal til at gøre, det er, at vi skal knække Alis midtryg. Så lad os se, om Ali i hvert fald på det her punkt kan slappe af. Fordi for de fleste folk, når de ligger her, så kan de godt finde noget at slappe af. Hørte du knækkene? 4 stykker. Lad os lige se, om vi kan få en. Kan du høre alle knækkene? Ja, bro. Jeg kan godt høre den. Lad os se nu, om vi kan få nakken til at slappe af. Prøv at se trial nummer 2 med Ali.